Copenhagen Bombay præsenterer en mega sej roadmovie for de allermindste. Tigre og tatoveringer. Kunne det her ikke bare blive en fin tatovering? Det er altså meget svært at være rigtig tatovør, mig. Hvor svært kan det lige være, helt ærligt? Børn og tatoveringer, du ved. Mega dårlig kombi. Mig, jeg skal bare lige have fundet en familie til hende, ikke? Du skal jo slet ikke bo hos sådan en som mig. Du skal jo bo med sådan nogle forældredimser, du ved. Sådan en... En rigtig far? Ja, præcis. Og en mor og en storebror. Sådan nogle hænger jo altså ikke lige på træerne, vel? Så er der ikke nogen på det her bølle, at man kan spørge om vej. Ved du, hvor havet er? Er du bare almindelig dum, eller er du totalt snot dum? Jeg er da ikke dum. Okay, så siger vi det. Altså, hvor svært kan det lige være at finde en familie til mig? Vi har heller ikke andre end hinanden. Og så lige ham her. Kald mig bare Tutter. Sejt, ikke? Okay så. Men vi hedder bare mig og Sonny. Tattoo, Sonny. Ja, selvfølgelig. Skulle det være en pølse? Se om det lykkes Tattoo Sonny at finde sådan nogle rigtige forældredimser til mig. Tigre og tatoveringer. Ej, var det bare totalt eventyrsagtigt. Se den i biograferne til efterårsferien.